Vi mennesker er skabt til at løbe, og de fleste af os elsker at løbe. Vi løber, når vi spiller, leger eller er i rigtig godt humør. Nogle er rigtig gode til at løbe kort og hurtigt, mens andre er rigtig glade for at løbe de lange ture. Løb er jo en del af rigtig mange sportsgrene. Det er fodbold, håndbold og badminton for eksempel. Det kan godt være, at vi er født til at løbe, men det er ikke lige meget, hvordan man løber. Fordi hvis vi løber kort og hurtigt, så løber man lidt anderledes i forhold til, hvis man løber de lidt længere ture. Alt i alt, så er det rigtig vigtigt for dig at finde ud af, hvad du synes er sjovest. De korte og hurtige løb, eller de meget lange.